Hej, og rigtig velkommen til min YouTube-video her, og velkommen til min hjemmeside. Hernede i bunden kan du se min hjemmeside, hvis du klikker, og det jeg vil præsentere dig for i dag, det er et firma, der hedder LR Health and Beauty System. Jeg har været LR-partner siden 2007, december måned, og i dag er jeg organisationsleder, og har bygget en struktur op under mig, for det er muligt det her i LR. Men først og fremmest så vil jeg præsentere lige vores kataloger. Bruce Willis kataloget her, med en masse lækre produkter i. Her er jo alt, vi hedder LR Health and Beauty System, så her har du jo aloe vera, parfumer, kosmetik, rigtig mange lækre ting her, kan du se her. Og det er faktisk ret lidt sjovt, fordi her kan du virkelig spare nogle penge. Der er rigtig mange penge at spare for almindelige mennesker, fordi hos LR stiller vi ingen krav. Det er helt kvitterfrit at købe til dig selv, men du må gerne sælge det og tjene 40%. Og der har du mulighed ved at få, der er et kundenummer på min hjemmeside, og der kan du udfylde en blanket, og herefter kan du faktisk købe til indkøbspris. Hårprodukter, Marco Schenkenberg har vundet 3. pladsen som det mest innovative produkt. Powerlift, jamen det kan jeg kraftigt anbefale til alle kvinder, det her Powerlift her. Så den er super, den her Powerlift. Hver eneste kvinde, der har prøvet den her, hun kan simpelthen ikke undvære den. Der er rigtig mange produkter at kigge på. Nano Gold, nanoteknologi med guld og silke i. Og jeg kan sådan blive ved med at præsentere Xerox. Det tester, du kommer på Botox uden at bruge nål. Og det her produkter her er virkelig high eksklusive produkter. Mikrosilver, helt rene produkter med ren sølv i, uden parabener, uden nogen som helst former for ting. Aloe vera, utrolig populær. Vores aloe vera, simpelthen en fantastisk produkt til folk, der går meget op i sig selv. Når man først har prøvet vores produkter, som tandpasta, baby, aloe vera, drik, og så har vi så har vi helt sundhedsprogram her også, med drik aloe vera, det mest solgte produkt, colostrum, citrus incandius, probiotik. Der er rigtig mange produkter, Vitactive, Figuactive til den slanke figur, og energy, dyre produkter til dig, og smykker. Jamen, der er næsten det hele. Vores smykkekatalog også, hvis du skulle være interesseret i højkvalitetssmykker, rigtig flotte smykker. Og de priser du ser i de her kataloger her, jamen dem får du 30-40% på, og du kan udnytte alle de tilbud, LR sender til dig hver måned. Og du kan se her, det er jo helt fantastiske flotte ting. Du kan bruge det som julegaver, du kan købe til dig selv, du kan få sælge til andre, du kan gøre mange ting, du kan oprette nye forhandlere, nye kunder, som er interesseret i vores produkter. Bare så du lige kan se, så vores julekatalog også kommer på gaden. Og det kom her den første i går. Og her er der specielt ekstra nedsatte priser, kun for os LR-partner, som har et partnernummer. Der er rigtig mange fordele ved at komme og blive medlem af LR, men der er ikke rigtig nogen, der ved, hvad LR er. Men det havde jeg så tænkt mig at lave lidt om på den her video her. Her er din engroprisliste, for den skal alle jo ikke se. Her er dine priser, du tjener 40% derude, når du bliver medlem, og du kan få lov til at sælge alle vores produkter, som du vil. Drik aloe vera, meget populær, uden sukker, med peach. Et fantastisk produkt til dem, der vil have normaliseret deres blodtryk og mange ting. Du skal bare google aloe vera, drik aloe vera, LR på Google, og du vil finde ud af hav af ting, hvad det her den hjælper imod. Jeg kan kraftigt anbefale alle mennesker, der ser denne video, komme i gang med at drikke den her. I vil aldrig fortryde det. Det er et super produkt. Mikrosilverprodukterne, ren sølvprodukter, antibakteriel, fri for alt. Mikrosilver håndgel med ren sølv i. Et par dråber af den her, og dine hænder er helt sterile. Det er et fantastisk produkt, og jeg mener, alle danskere burde kende til de her fantastiske produkter. De er meget innovative, og det højeste kvalitet, du kan få i verden. Der er selvfølgelig vores tandpasta, den har jeg så brugt lidt af. Jeg elsker den her tandpasta. Den, der hedder Sensitive med fluor, og så har vi en, der hedder Freshness uden fluor. Og helt fantastisk til mundhygiejne, specielt hvis man ryger, paradentose, mundbetændelse, herpes og en masse svamp og trøske. Jamen, hvorfor børste tænderne en almindelig tandpasta, når den her hjælper mod mange ting? Så aloe vera, antistresscreme, efter man har barberet sig, helt eminent mod huden. Du får helt vildt blød hud.
Det er simpelthen så dejligt det her. Og det koster ingenting, de her produkter, i forhold til, hvis du går ud i byen. Og i byen, når du køber produkter i byen, jamen, du betaler bare for vand og alkohol og 400% avance. Føler du, at du har fået kvalitet, når du køber produkter i byen? Har du nogensinde købt et produkt, der siger, wow, hvor det er lækkert. Det må jeg bare have lidt mere af. Og det er det, der sker, når du bliver LR-partner. Du bliver simpelthen afhængig af deres produkter, fordi det er så high-class produkter. Men det koster mindre, end det du betaler i byen. Og det er klart, for vi betaler ingen husleje, ingen lønning og ingen reklameafgift. Så vi giver dig pengene i stedet for. Altså, hvis du siger, den her, den fjerner skæld, og du hjælper en kammerat med at fjerne alt skælden, ja, så er det klart, så er det mund til øre-princippet. Og når vi ikke betaler husleje, lønning og reklameafgift, jamen så forsvinder alle de penge, og så kan vi give dig til at anbefale det. Derfor vi har råd til at lave nogle helt exceptionelle, eksklusive produkter. Aloe Vera Propolis, den eneste creme i verden uden vand, med 12 krydderurter, røllike, nellike, mælkebøtte, helsende, helende. Den kaldes for teenagercremen, fordi den fjerner bum så effektivt. Og den kaldes også for håndværkercremen, fordi håndværker med meget ro hænder får de blødeste hænder. Det er en god idé at bruge den her vinter. Der er ingen vand i, så dit ansigt krakelerer ikke. Vandet fryser til is om vinteren. Så prøv den her propoliscreme her. Eminente produkter, som alle danskere, I kan ikke undvære dem, når I først har prøvet dem. Så har vi også nogle helseprodukter, for eksempel Vita Active her. 10 vitaminer, fyldt meget dyr fremstillet, hvor vi trækker vakuum ud af økologiske frugt. Og her er der bare fyldt med antioxidanter, D-vitamin og en masse andre gode vitaminer i. Jeg tager en teskefuld hver dag for at holde mig ung, smuk og rask. Probalance, meget vigtigt. Vi oversyrer i vores krop, og nu viser jeg kun nogle få produkter, men vi har altså 1400 produkter hos LR, du kan købe til indkøbspris. Probalance sænker det syreniveau i din krop. Ris, cigaretter, kaffe, te, alt muligt forskellige oversyringsprodukter, hvidt brød, oversyrer din krop. Det er sådan, at rigtig mange danskere i Danmark er oversyret. Og det er sådan set videnskabeligt bevist, at du kan sådan set bare google oversyring, pH-værdi på Google, så dukker der jo rigtig mange forskellige ting op. Og det tager ikke meget mere end en time at finde ud af, hvor meget du egentlig kan forbedre din sundhed. Det er selvfølgelig, du skal vælge et firma, der har 100% styr korrekt på alt, hvad de har, og det har LR. 100%. Og det lover jeg for. De har Farinus Institut, ISAC-sæklet, dermatestet, prøvetester ikke på dyr. Vi støtter børn i nød. Vi er et etisk korrekt firma. Firmaet har eksisteret 27 år med fremgang konstant, aldrig nedgang. Altså et firma, der altid går op hele tiden. Og så sidder du nu og tænker, hold da op, jamen hvorfor er det så ikke mere udbredt? Jamen fordi vi ikke bruger reklamer på fjernsynsskærmen, som indoktrinerer dig til helt vildt. Jamen så er det mund til øre-princip. Og faktisk er vi jo meget større end alle andre business. Vi har jo bare en lille procent markedsdel i mange lande, fordi LR findes i 32 lande. Vi omsætter for 1,7 milliarder så om året, og det går bare opad. Samtidig med at få en mulighed for at tjene nogle ekstra penge, nogle sjove penge, møde nogle kollegaer. Og jeg ved godt, der er nogen, der sidder og siger, jamen er det ikke et pyramide? Nej, der har jeg helt konkret et papir på, at det ikke er. Pyramidespil er ulovligt i Danmark og bliver lukket øjeblikkeligt. Der er ikke noget at gøre. Hvis politiet får nys om et pyramidespil, og så skal vi heller ikke lige glemme, at LR samarbejder med nogle af de største stjerner i verden, altså Bruce Willis, Marco Schenkenberg, Michael Schumacher, Boris Becker, Ralf Møller, Heidi Klum. Jamen, lad os nu lige holde fast i det. Jeg tror ikke, at sådan nogle store stjerner, at deres advokater tillader dem at gå ind i et pyramidelignende selskab. Hos LR er det jo helt kvit og frit for dig at starte op. Du køber produkter for 700 kroner første gang. Og der får du rigtig mange produkter. 700 kroner, det kan være så mange produkter her. 750 kroner. Det er virkelig mange produkter. Nu skal jeg vise dig. Jamen det her, jeg tror ikke engang det er for 750 kroner her. Kunne du få så mange ting nede i byen? Tror jeg næppe. Det vil sige, at du handler til indkøbspris og sparer rigtig mange penge. Du har rigtig mange muligheder her. Og de her stjerner, Bruce Willis, Heidi Klum og alt det her. Jamen, vi har ægte kooperationsparfumer. Vi har ikke licensparfumer. Der er ikke bare en, der har skrevet et navn. De har været med i processen hele vejen. Og hvis du bare går på YouTube og googler Bruce Willis parfume, eller Heidi Klum parfume, eller et eller andet, søger LR her til en beauty-system, så vil du hurtigt opdage, hvilket firma, og hvor fantastisk det her firma, og hvad det kan tilbyde dig. Det er faktisk helt ret vildt, når man først lige bruger lidt tid på at sætte sig ind i det.
Jeg har hjulpet utallige mennesker med at slanke sig. Jeg har hjulpet mennesker med at tage sig over 50 kilo. Og jeg har selv tabt mig 17 kilo. Jeg har haft psoriasis på hele kroppen. 27% af min krop var fyldt med psoriasis. Lige snart jeg fik styr på min syre-base-balance, begyndte at indtage nogle vitaminer, hæve mit immunsystem, drikke noget aloe vera, så begyndte jeg at smøre mig med propoliscremen og nogle forskellige andre cremer. Jamen så forsvandt alt mit psoriasis. Stille og roligt. Efter 4,5 måneder havde jeg ikke psoriasis mere. Jeg har haft halsbrand, blødende mavesår. Min drik aloe vera virker som et drikkende plaster, flydende plaster, og det hjælper mod et hav af forskellige sygdomme. Så hvorfor drikker du ikke den lige derude? Den smager ikke grimt. Den her, forestil dig, at du tager en fersken, en helt moden fersken, og så bider den, og så saften løber ned i den hage. Sådan smager den. Nej, den smager ikke grimt. Hvis du har smagt noget aloe vera, der smager grimt, så har du smagt en forkert aloe vera. Samtidig med at vores aloe vera begge stemplerne på, så det betyder for dig, at det er helt rene produkter. At der ikke er fusket eller svindlet med det her. At de er aloenfri, det skal de være. Den her, den er sukkerfri som den eneste. Det er helt unikt på verdensplan. Så den er beregnet til diabetikere 2, dem der har diabetes 2. Så de kan bare drikke løs af den her. Inden 2050 vil 50% af Danmarks befolkning have diabetes. Få styr på jeres blodsukker derude, venner. Prøv at få taget en blodprøve. Prøv at se jeres vitaminmangel. En blodprøve afslører alt. Så parfumer, så lækre, så med Marco Schenkenberg. Hver eneste gang jeg sprøjter den her på en, den dufter helt vildt. Den koster 196 kroner for dig i indkøb. Og du får point på den, så det vil sige, at du får penge tilbage fra LR at købe den. Når du sælger den, så kan du sælge den til 339. Så tjener du differencen der. Aloe vera creme, dag- og natcreme. Helt fantastisk. Det her, det var så introduktion af LR. Og prøv lige at se vores kataloger. Alle dem her, dem får du jo med i din første opstartspakke, engrosprislister. Og du kan bladre imellem dem, og du kan købe lige præcis, hvad du vil. Det er helt op til dig. Der er ingen, der ringer til dig. Der er ingen, der siger, at du skal købe noget. Der er ikke nogen, der siger, at du skal gøre dit og datten. Det er dig, der bestemmer. Du får bare nogle fantastiske produkter. Aloe vera læbepomade. Altså, det er der ingen, der kan undvære. Hvorfor smører de læber med lypsyl derude? Med smeltet svinefedt og alt muligt. Det her, det er ren aloe vera. Du kan smøre dig med på dine læber. Den er eminent til herpes og tørre læber, og når du først har prøvet den, så bliver du afhængig af den. Du kan ikke undvære den. Dine læber er helt bløde. Du kysser klar 24/7, altid. Så jeg kan kun opfordre dig at klikke på min hjemmeside dernede. Ring til mig. Du er meget velkommen til at ringe til mig til privat. Jeg hjælper, hvor jeg kan komme til. Jeg har hjulpet rigtig mange mennesker i de 4 år, jeg har været LR-partner. Selvfølgelig skal man lære nogle ting, men man kan ikke lære alt på en dag. Og det kommer stille og roligt til dig. Jeg lover dig, at hvis du bare vil åbne øjnene en lille smule og kigge lidt ud over den boks, så vil du opdage nogle helt eminente, fantastiske ting med det her firma. Tak fordi jeg måtte tage din tid, og jeg håber virkelig, at du lige har nyt at se den her lille video. Det er jo klart, at jeg har rigtig mange ting at sige, og der kommer flere videoer hele tiden. Men det tager også tid at lave en video. Der vil komme noget med aloe vera, der vil komme noget om smykker. Der vil komme nogle parfumer, du kan abonnere på min YouTube-kanal. Det står der frit for, men du kan trykke hernede og se min hjemmeside. Og så kan du undersøge og prøve at læse, om det er noget for dig. Jeg ved i hvert fald, at det er noget for alle mennesker. Fordi alle mennesker vil have de bedste ting til sig selv. Du skal også regne med, at LR's produkter også er allergitestet, dermatestet og mange andre ting. Vi har fået de højeste udmærkelser, du kan få. Og det er jo rigtig vildt at tænke på, at et firma har 100% styr på produkterne. Du skal ikke lave noget, eller jeg laver alt for dig. Det eneste du skal gøre, det er at fortælle andre folk, hvor fantastisk det her firma er. Du har så mange muligheder. Jeg siger ikke, det er alle mennesker, der kan se mulighederne. Nogle kan se dem, nogle kan ikke se dem. Nogle undersøger tingene. Men nu har jeg i hvert fald lagt en opfordring op til dig, for at undersøge, hvad syre-base-balance er, hvad Figo-aktiv er, hvad vores helseprodukter kan give dig. Jeg ved i hvert fald, at min krop er 41 år. Jeg har aldrig haft det bedre. Jeg har aldrig haft det bedre i min krop på grund af vores kosttilskud. Jeg har aldrig haft en flottere hud, en pænere hud ved at bruge vores produkter. Så prøv at klikke på min hjemmeside. Der kommer flere videoer, stille og roligt hen ad vejen. Jeg vil prøve at lave så mange videoer som overhovedet muligt, så jeg vil kunne
afgrænse alle misforståelser, der kan opstå imellem et firma, der arbejder med multilevel marketing. Det var lidt for mig. Mit navn er Brian Nielsen. Jeg er født på Bornholmer. Jeg bor i Gentofte på Sjælland. Du er meget velkommen til at sende mig en mail. Klik på min hjemmeside. Vi ses. Jeg glæder mig virkelig til at snakke med dig. Hej. Og velkommen til min præsentation af LR. Først vil jeg så lige vise dig lidt kataloger her. En god prisliste. Vores julekatalog med nogle fantastiske produkter i her. Michael Schumacher, kosmetik og parfume og alt muligt til indkøbspris. En god pris. 1400 produkter, smykker. Det er jo helt vildt med flotte smykker der er her. Jeg vil starte alle videoerne med at vise katalogerne, fordi I kan selv se her, hvor lækre produkterne er. Og LR's hovedkatalog er så her. Og der kan du se Desperate Housewife, Bruce Willis, Marco Schenkenberg, Michael Schumacher, Ralf Møller, de klassiske parfumer, kosmetik. Der er masser af produkter, hårprodukter, Powerlift, Nanogold, Xerox, Lady Raxin, Microsilver, Aloe Vera, topbegejstret Aloe Vera produkter, sundhed, komplet sundhedssystem her. Og alt det her, der har du direkte adgang til. Fuldstændig kvitterfrit. Du kan trykke på min hjemmeside mere hernede, så kan du læse mere om det her. Men først og fremmest så vil jeg lige præsentere LR, fordi jeg mener jo helt, LR fortjener at blive præsenteret helt på den rigtige måde, så man ikke har nogle misforståelser. LR startede 1985 med navnet Lady Raxin, her er LR, og det blev faktisk grundlagt i april 1985 nede i Tyskland. LR startede i en lille garage med 16 parfumer, og de havde sådan ligesom en vision om at sælge til en fjerdedel af mærkevareprisen. Og for at det kunne lade sig gøre, så selvfølgelig så har LR brugt direkte salg. Direkte salg det er en sådan form for handelsform for at spare en masse fordyrende mellemled. Og det kaldes for network marketing. Et super system i dag, som er totalt finpudset, og som rigtig mange mennesker vælger at tage derud og køre nu, og for at tjene ekstra penge ved siden af, som bidjob. I 1990 fik LR blandt andet kosmetik i deres produktprogram, og de ændrede så navnet til LR Cosmetic. Og samtidig så gik LR ud over Tysklands grænser, og så begyndte de at etablere sig i mange europæiske lande. Og faktisk i 1992 så starter LR op i Danmark den 1. april præcis, i 1992 som land nummer 9 i Åben Rå. Og i 1995, jamen, der havde LR 10 års jubilæum, og her ændres navnet faktisk til LR International, som nogle af jer kender, og land nummer 20 starter op. Så i 2005 sker der noget, at Apex.com, en stor investeringspartner, får LR i ryggen. Apex er kun nogen, der investerer i nogle firmaer, de kan se, som der virkelig er fremgang i, og det har så de så i LR. Og så blev kursen sagt med nye mål og nye højder. Så LR International er nu ændret til LR Health and Beauty System. I 2010 så var LR faktisk repræsenteret i 32 lande i verden. Og trods finanskrisen, jamen så voksede LR med 13% fra 2009 til 2010. Det er jo helt vildt, hvor alle detailsalg bare gik ned og ned. Det er en vækst på 13%. Det er virkelig flot sammenlignet med kosmetik- og plejemarkedet i alle andre lande. Det faldt de faktisk med 10%. Jamen inden for de næste 10 år, der kan jeg jo så godt sige, at LR har planer om at komme i rigtig mange lande. Og Rusland startede op med blandt andet 140 millioner indbyggere. De er startet med fuld knald på. Så hvis du har kontakter i Rusland, så er det nok på tide at komme i gang der. Jamen, hvor store er mulighederne i LR? Jamen, de er jo uendelige. Vi er 5,5 millioner danskere, så der er masser af muligheder. Der er kun 1-2%, der kender til LR i Danmark. Så LR handler med forbrugsvarer, desværre, så når varen den er tom, jamen så skal den så fornyes igen og igen og igen. Så det er klart, at det er en god business, eller er en god forretning for dem, der tager den og sætter sig ind i den. Jamen vi har faktisk kun en markedsprocent andel i Danmark. Så, og det er efter, på trods af 19 år i Danmark, så er der stadigvæk 99%, og der bliver født nye børn hele tiden. Der er nogle folk, der bliver 18 hele tiden. Så der er hele tiden noget at tage fat på. Det vil aldrig blive mættet, som der er nogen, der sidder og tænker nu, ja, men det må være mættet. Det vil altid
være mange mennesker til, så du også kan få en biindtægt og lave LR. Faktisk så i 2009 blev der faktisk født 64.000 nye børn i Danmark, så du kan se hvor hurtigt det vokser. Jamen network marketing, jamen LR det er jo direkte salg, hvor vi afsætter produkterne, men vi får også penge eller bonus af LR for at bygge et nyt forhandlernet, eller bare købe til os selv, det bestemmer du. Og hos LR bestemmer du, der er ikke noget du skal. Du kan dygtiggøre dig, og så tjene mange penge. Det er jo klart, dem der snakker med flest penge, det er dem der tjener, eller snakker med flest mennesker, det er dem der tjener flest penge. Det er helt logisk, at jo flere mennesker du introducerer for vores produkter, jo større stiger din bonus. Og det er jo fordi vi ikke bruger huslejelønning og reklameafgift. Så alle de her fordyrende mellemled som reklame og designer, og grossister, importører, detailled, jamen alle de her de forsvinder, og så kan du få lov til at købe det. Og det er sådan set det. Der er 3 metropoler i verden, der laver parfumeolie til mærkevarerne, blandt andet, eller som mærkevarer samt til LR, som Holzminden, Paris, New York, som er de største, der producerer blandt andet Gucci, David Dorf, Joop, Hugo Boss, men de laver også parfumer til LR, men vi har bare lidt mere parfumeolie i, og vi har ikke alle de her bindemidler i vores parfumer. Så der er rigtig mange penge at tjene på selve parfumedelen og alle de andre. Så det er sådan rigtig godt. Og LR har jo selvfølgelig også nogle store mærkenavne, som Bruce Willis, Michael Schumacher, Boris Becker, Marco Schenkenberg, Heidi Klum, Desperate Housewife, og nu kommer der så en ny i 2013, Caroline Kornikova, tror jeg hun hedder, en superstjerne fotomodel, som har været med hele vejen. Altså, når LR laver deres parfumer, så stjernerne er med i hele vejen. Men ser du, når du går ned i detailsalg, det kan jo være Matas, Bodyslikker, og lige med hvad du, altså, nu nævner jeg bare en butik. Når detailsalg, jamen der skal du jo så betale for mærkevaren, navnet, designet, reklame, grossisten og detailledet, og her har du så 400% avance på hele det her produkt. Det er rigtig mange ting. Men hos LR, jamen LR tjener kun 36%, og du kan faktisk få hele 85% tilbage til LR-partnerne. Så der er kun 70% i stedet for 400%, eller kun 70% i omkostninger på LR's produkter. Så det er bare at komme i gang derude, og der er forskellige bonustrin og sådan noget. Det kan jeg så ikke komme ind på nu. Det kan du selv undersøge. Tryk på min hjemmeside, eller ring til mig, så vil jeg gerne hjælpe dig med at komme i gang med at få fuld forståelse. Du kan få differencebonus fra 3 til 21% yderligere, ud over de 40% du sparer på priserne i katalogen, når du ser. Så der er rigtig mange penge at spare, og du kan sådan set bare selv tage en kuglepen og begynde at regne. Hvis du bruger 4 parfumer til 600 kroner stykket om året, hver 3. måned skal du have en ny parfume, jamen det er jo 2400. Køber du den samme parfume med den samme duftnuance hos LR, jamen så får den til 149 kroner, eller 160 kroner for 100 ml. Der er mange penge at spare. Så det er bare at komme i gang derude. Det er helt sikkert. Vores aloe vera produkter, topbegejstrede. Vores helseprodukter, jamen vi har noget helt innovativt, højklasse produkter. Og det bedste af det hele, det er, at alle vores produkter, de er fuldstændig testet. Dermatest fra Rinus Institut, ISAC-sæklet. Jamen, du kan ikke sætte en finger på. Vi støtter børn i nød og alt muligt. Og der er en masse sjov og en masse ting omkring det her. Og det er faktisk super. Men min hjemmeside forklarer selvfølgelig meget mere om de her forskellige ting. Og selvfølgelig skal du ud og lave nogle indvendinger og nogle argumentationer for det her, for det er jo ikke alle folk, der lige forstår, hvad det er, du siger. Og det skal man jo så lige huske. Men prøv at læse materialet igennem, få din første pakke, den første pakke du køber, jamen der er ingen binding hos LR. Du køber din første pakke, og du køber produkter til 700 kroner, og så starter du bare op. Og det kan godt være, at du ikke kender rigtig mange, men du kender nok til, at LR vil lykkes for dig, fordi altså, jeg kan sige 2-3 mennesker, jamen det bliver til 780 mennesker. Så på kort tid, hvis du gør det rigtigt. Så du kan, altså med 15 effektive timer i bierhverv om ugen, jamen så kan du komme til at leve af LR i løbet 12 måneder, og det er 100% garanterer jeg. Jeg garanterer dig for, at du kan tage skeen over den anden hånd, og så ændre lige præcis dit eget liv derude. Jeg har selv gjort det, jeg kender mange mennesker, der har gjort det, og selvfølgelig skal du lære nogle små ting, det kommer hen ad vejen, stille og roligt,
bare det du kommer i gang. Så i princippet så hjælper du bare en masse mennesker med at spare rigtig mange penge. Og du hjælper dem med ikke at få allergi, du hjælper dem med at blive sundere, du hjælper dem med bedre kolesteroltal, bedre blodtryk og mange andre ting, som vores produkter kan gøre. Og det kan du også gå ind og læse. Selvfølgelig må vi jo ikke, eller ikke skrive alt om, fordi det er jo altså ikke en lægemiddelindustri, vi er. Så det er klart, at vi kan jo ikke bare skrive alle de her ting. Men der er mange studier for, og det er jo så erfaringer for mennesker, og man kan jo google det overalt og læse. Så det er rigtig godt. Det gør ikke noget, du ikke ved noget om kosmetik og plejeartikler, for det kommer du til stille og roligt. Det er heller ikke sådan, du skal vide alt om det. Altså, jo mere du ved om det, jo sværere er det faktisk for dig. Der er en grund til at lave det besværligt. Altså, du køber til indkøbspris, du anbefaler produktet videre, og det er det. Du hjælper en masse folk med at få det bedre, fjerne eksem og mange andre ting, så du behøver ikke gøre det kompliceret med, vi har en par bener i, og sådan noget. Altså, du behøver ikke sidde og fortælle indholdsstoffer fra A til Z, hvad der er inde i, og du skal lære alt uden at glemme det. Altså, den her, den er til hænderne, den her, den er til ansigtet, og den her, den er altså til læberne, og parfume, den skal på pulsen her, hvor det slår. Altså, det er meget nemt. Folk ved godt, hvor produkterne skal hen. Men selvfølgelig kan du bruge et produkt forkert, og du kan bruge et rigtigt for at få succes med det. Men der har vi en produktguide hos LR. Den downloader du, den læser du, og der står alt, hvad du skal bruge. Når du får din første pakke hos LR, får du alt. Så prøv vores produkter. Jeg garanterer dig for, at du vil blive så positivt overrasket. Nogle af jer sidder og ser den her film og kender godt LR for gamle dage. Du skal lige være opmærksom på, at LR bruger kun de penge, de har tjent. Og LR's omstigning stiger konstant i 32 lande nu. Så LR's produkter er nok noget af det ypperste, du kan få. Du kan også gå på LR's internationale hjemmeside, lrworld.com, og her kan du læse meget mere om test og resultater og mange andre ting. Har du lyst til at blive LR-partner, du er velkommen til at ringe til mig. Jeg sidder lige her, jeg venter på dit opkald, eller på din mail. Jeg svarer alle mail, jeg svarer på alle opkald. Du kan holde en demoaften, home party, ude på dit arbejde, kollegaer. Det er snart jul. Alle skal købe julegaver. Hos LR, der tager du dit kort, logger ind, og du kan købe alle dine julegaver, og den 15. måned efter får du penge tilbage. Det er virkelig smart. Det får du ikke andre steder. Det får du kun hos LR. Der er mange fordele. Du kan måske ikke lige se dem nu, men altså jeg garanterer dig for, at når du får den første pakke og de første materialer hos LR, så vil du blive topbegejstret ligesom mig. Jeg har været forhandler i 4 år nu. Jeg er topbegejstret. Jeg er organisationsleder. Jeg sætter rigtig mange mennesker i gang. Jeg viser dem produkterne, og de er også topbegejstrede. Jeg elsker det her firma. Faktisk kan jeg godt sige, I love my company. Så læs materialet igennem, og hvis du synes det lyder spændende, så vil jeg gerne hjælpe dig videre op til at få succes. Jeg vil gerne lære alt det jeg har lært fra dig, og send mig en mail, giv mig et kald, det er op til dig. Vi snakkes, og tak fordi jeg lige måtte holde sådan en lille kort video for dig her. Ha' det godt, hej.